Hvor langt er du med fysikaflevering? Jeg mangler stadigvæk opgave 2 og 3. Hvad med dig? Jamen, jeg mangler også opgave 2 og 3. Skal vi lave det sammen i fritiden? Ja, det synes jeg. Det er en aftale. Jeg har bare set tysk afløs. Seriøst? Hvornår? Her i sidste time. Pas på, hvor der går. Bums. Hvad fanden var det lige? Bare lad det ligge, mand. Det skulle lige meget. Jeg forstår bare ikke, hvorfor du finder dig i det. Hvad skal jeg gøre? Altså, det er da bare ham, der er en idiot. Jamen, det kan jo ikke mening. Altså, det er jo ikke nogen grund til at finde sig i det. Ej, stop nu bare. Det er lige meget. Han har sikkert en masse andre problemer. Og det går nok bare ud over andre. Så bare lad ham være. Jeg forstår det bare stadigvæk ikke. Han fortjener fandme en omgang. Ej, stop nu bare. Du skal ikke gøre ham noget. Det gør det bare endnu værre. Hvis du siger det. Kom nu videre, for helvede. Ja, Nu har du snart stået her lang tid. Ja, kom Hvor nu. skal jeg stå og vente? Jeg ser fucked up. Jeg står på lægen. Ja, rulle nu, mand. Ja, nu. Så har vi ikke noget for klub i aften. Er det ikke det? Der er de sygeste bitches i dag. Ej, jeg gider sgu ikke tage på diskotek. Der er for mange perker. Aha! Skal vi ikke bare tage på bar? Det gør vi. Vi gider alligevel ikke det sorte der, mand. Præcis. I 35. Skål! Skål! Sagt. Så fandme en sort med til mig. Så sagde jeg til ham. Altså, det er sorte. Så jeg, hvorfor lukke banære også? Så det ved jeg ikke. Det er sådan, lidt mennesker også havde den. Bare kom ud. Tak for det. Tak. Og så løb han sgu sin vej. Det var sgu. Skål. Skål. Den er god. Hvad vil du? Jeg skulle bare have en øl. Ja, du skal være flexet her. Du kan godt smutte igen. Okay. Slap af. Ej, jeg tror sgu, jeg tager hjem. Det er sted, det er dødt. Så bunder jeg ud, og så er der med bare senere. Ikke? Sidste skål. Skål. Okay, vi ses. Det gør vi. Hyg dig. Jo. Det er bare center. Fucking træt af dig. Skal du hen? Op med dig. Kom så. Hey, er det ikke dig fra barn? Jo. Du må sgu undskylde det, jeg sagde. Det skal du sgu ikke tænke på. Det gør ikke noget. Lad os komme hjem af.